Hejsa, vi har haft nogle problemer, som I kan se her. Basen er ikke, hvad den har været. Der har været en, der er kommet en eller anden serverfejl, der gør, at flere ting bliver erstattet. Altså, nogle blokke bliver erstattet af andre blokke. For eksempel har vi helt tre her lavet af borde. Og som du kan se, altså, det kan nærmest ikke gå rundt her. Så går jeg over til creative mode. Så kan jeg næsten ikke bevæge sig rundt. Og det er ikke rigtigt til at styre, og vi kunne ikke få lov til at gå rundt og arbejde, og det tog os lang tid om at finde ud af, hvad fejlen egentlig var. For eksempel de her, der kommer også de her tre, der bliver spawnet af computerchips, og en af dem sidder bare og kører på rigtig meget processorstrøm, eller rigtig meget serverkraft, så gør serveren crash i løbet af de første 2 minutter, vi er derinde. Vi fik dog ind på et tidspunkt ind og fik nulstillet, fik fjernet, som gjorde, at vi kunne bevæge os rundt i basen, men hver gang nyt træ bliver spawnet, så skal vi til at gøre det helt om igen. Så vi har lidt taget en fælles beslutning og valgt, at det står altså ikke til at redde. Og vi vil stoppe dinopasserne fra her og fortsætte med en anden server, som vi kommer med meget, meget snart. Vi beklager gerne, men vi kommer frem med nogle nye spændende udfordringer i stedet. Og ellers holder jeg med os på Facebook og her på YouTube. Og også på Twitch. Jeg vil jo altså begynde at spille lidt med et andet spil. Men ellers holder jeg der. Og ellers så ses vi jo snart, håber vi. Så hej!